Der er nogen lige. Så lad os lige jump derhen op. Burde jeg så dog mit skib, men jeg har brug for. Selvom jeg miner bare et par 100.000, det går til at dække broker fee og sådan noget. Ja, min laster er ikke noget af min laster, så. Jump. Jeg ligger ved at finde så. Og det kan være, at de der pirater er rigtig gode venner med de her Mimarta, at de godt kan få lov til at være herinde. Jeg ved ikke, hvordan det fungerer. Og de er simpelthen, de der Mimarta, de er allieret med sådan nogle pirater på den måde, at de godt kan få lov til at komme herinde. Og det vil simpelthen være på det, for pyrit er så billigt deroppe i Amager, fordi folk de bliver plukket, når de flyver fra Amager til Gita på de der store freighters, 3 milliarder, der er fyldt med flere milliarder, hundredvis af millioner milliarder pyrit der. Ja, de bliver skudt på den her rute her. Det er sådan ikke så mange, der har lyst til at gøre det, måske. Men altså, hvis man bliver skudt på her med sådan en gate, så burde de åbne ild lige med det samme. Der er jo sådan nogle kanoner rundt omkring gaten. Så jeg ved ikke, jeg er ikke ekspert i det her spil, men sådan nogen, der har været i over 10 år det her spil, og sat sig ind i spil. Der er industri der. Saber der, fordi så er den nede i lokation. Og så laver jeg lige den mining bookmark. Så er min shield upgrade level 2 færdig nu. Shield upgrade level 3, det skal jeg bruge til den der. Så om jeg lige ved at lave noget nu, lige ved at finde en plagulasesten her. Nej, det er ikke, jeg skal lige ud igen, fordi jeg skal lige finde ud af, hvor midten. Nej, jeg skal lige op, hvor mit skib først. Jeg skal lige centrere på mit skib der. Og så skal jeg zoome ud. Og så lige sjus mig til, der er højre og venstre på alt strydebæltet der. Så der er sådan midten, sådan nogenlunde der. Skal ind mod den der. Så tager det tid, fordi jeg har ikke nogen afterburner på. Så klokken er halv fem. Så jeg lige tage en pause lige for at uploade det her. Start med at uploade, få noget strøm på.
så min baglys der brød af min cykel. Så det skal også lige, der skal jo også, så det venter nu. Så det var da jo irriterende. Så må jeg jo forbi cykelhandleren, der er sådan en holder. Den der holder, der knækker af. Ellers har jeg en ekstra holder her på den måde. Jeg vil lige kigge på. Jeg tror, der ligger en der. Faktisk virker der lidt, i hvert fald ikke særlig meget. Så vil jeg bruge skruen for den. Der er også nogle ekstra holder her. Jeg må lige kigge på det nu, men lige nu er jeg lavet med andre. Men altså, det er ikke. Det gør den passer her i den her. Så den der, hvis man kan få den der ind. Så skruer jeg den der på. Så ja, det må lige bruge med nu. Du kan ikke lige overskue det nu. Der er også en skruetrækker og sådan. Simpelthen kan så være den der skrue der. Jeg kan bare bruge den skrue. Den skal sidde der på en måde her. Det er den sad på der, må lige se. Tag det med ned og så kig på det der. Der er så bare ikke noget lys. Der er ikke noget lys i kælderrum. Åh, stop. Stop nu for hulen. Man kommer alt for tæt på der nu. Det er der ikke noget ved. Ej, kan jo ikke passe. Jeg bliver skudt af minus 10 piraterne, og så miner jeg. Det er sådan et 0,9 system. Men det blev jeg. Der er ikke så meget af den her last her. Så jeg skal lige bruge, tager et minut, skal lige bruge noget, jeg har ikke nogen løsning i. Altså, burde ikke være sådan nogle minus 10 her. Burde simpelthen ikke kunne lade sig gøre, de er. Så de plus 5. Og se, nu er den der sprunget i luften allerede, den sten. Jeg har minet på den nærmest ingen tid. Så om det er nok til, at jeg kan Jettison.
og så save location, skal jeg så skrive nu. Den her EUSTWAP 0,9 belt 2-1. EU, jeg ved ikke hvordan EU styr. Jeg kan ikke sige nogen mærkelige ord. EU styr. Jeg tror sådan, jeg har solgt den container mere. Og der miner ikke nogen. Jeg kan lige gange min minelaser der. Står den og miner der, men der er ikke så meget om i last, men jeg har jo lavet det her bookmark nu, så jeg kan flyve frem og tilbage. Så det var så her, jeg blev skudt på den måde her, jeg stod. Skal lige åbne den igen. Nej, den der afterburner skulle ligge hernede i. Den var på en fylder 25, sådan der. Jeg skal lige have sådan en expanded cargo der. Jeg skal have sådan en ekstra købsning. Så jeg skal bare lægge ned min last. I rens. Skal vi eksempelvis lige se, hvad køber de pyrite i rens. Giver de ikke særlig meget 6,9, 6,7. Nej, 9,7. Så det kan man ikke. Man kan ikke bare flyve fra Amager til Rens. Så jeg skal have noget strøm på det kamera her. Så jeg vil tage en pause. Så jeg fik så doneret 50 millioner isk. Jeg skal også pakke det der ned. Jeg kan overveje ikke noget, fordi jeg stresser det her. Så har jeg købt sådan en pose lidt hver dag. Jeg købte en lige nu, fordi jeg har betalt nogle regninger i dag. Så jeg vil lige spise lidt af det stykker. Det er bare sådan en lille af. Der er ikke så meget i. Det er nok til, at man tager flere kilo på hver måned. Så må du stoppe med at købe det. Jeg købte det en gang om måneden. Så. Så, nu flyver vi videre 20 minutter 6.